Godmorgen venner, og velkommen til endnu en kalenderdag med mig, hvor jeg åbner kalender i dag, og det er den 12. december. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil starte videoen her med at sige godmorgen. Jeg aner ikke, om jeg egentlig skal på arbejde i dag, da jeg har ondt i ryggen her til morgen, rundt op med det. Så ja, men nu åbner jeg lige julekalender sammen med jer, og så ser vi, hvad ellers den her dag den går ud på. Jeg laver min liste med de ting, du er god til. Okay, så kan du skrive, at jeg måske bare ikke er sådan en type, der er særlig god til noget, okay? Det vil også sådan en ting. Vi ses lidt. Tid og går. Tid og skal komme. Køber ind til de små derhjemme. I Rigsarkivet modtager Bertramsen brev fra dronningen. Mens hendes fjerne slægtning får besøg. Ja, det kan jeg se. Er de sidder og leger med computer?
computeren hele natten. Og lejede og lejede. Jeg har skam også arbejdet. Jeg tænkte, at når vi nu bare kommet i huset, så var det jo lidt. I kender jo min holdning til det her mærke. Jeg bruger det mest til at tage min makeup børster og gøre dem rene, men jeg sagde også, at jeg vil. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det, men jeg vil give den her en chance, så det tænker jeg, at jeg gør. Bare fordi, at det er et mærke, jeg ikke er vant til, betyder det ikke, fordi den her kunne godt være bedre end den her, der er meget olie i den her, kan jeg mærke, når jeg har sådan vasket mig med den sørte makeup væk. Jeg ved godt, der står til at fjerne øjenmakeup og øjenskygge og mascara og sådan noget, men ja. Det tænker jeg i hvert fald lige er planen, og så vil jeg lægge noget ansigtsmask, tænker jeg også. Som jeg lige tænker her inden, at, og nu er klokken faktisk 22.19. Jeg plejer ikke at opdatere jer at lave noget så sent som nu, men det er det mig. Og så er jeg til at ordne mit badeværelse i morgen, fordi der skal ruttes ud, og et skab er halvvejs tømt, som jeg også lige skal ordne. Så det er i hvert fald planen i morgen, men nu må jeg se alt kan ændre sig. Jeg skal også lige til mor her for at vide, så ja. Så blev den lagt, den blev bare ikke lagt særlig pænt, fordi den krøller en del. Hej venner. Jeg tænker lige at ploppe ind her og sige, at det var i hvert fald afslutningen for den her lille kort decemberblok med mig. Nu er klokken 23.27, og jeg vil runde videoen af her. Jeg ved godt, at den ikke har været så lang, men jeg håber til selv, at jeg synes, at det alligevel har været hyggeligt at være med og se med i den her 12. december med mig.